Hej og rigtig velkommen til din klaverjant, Vicky Starot. Den her måned, januar måned, der er det min intention at trække et kort for hver ugedag i den her måned. Så fire kort per stjernetegn, som, hvor hver kort fortæller, hvordan din uge den bliver. Så det bliver spændende. Det er i hvert fald helt nyt for mig at gøre tarot på den her måde. Og så må vi jo se, om jeg kan hitte ud af det. Hej vægt, så blev det din tur til at få de fire kort på de fire uger, vi har i januar. Og din første uge, der har du sværdenes knægt. Det er faktisk sjovt, for den er der rigtig mange stjernetegn, der har fået. Det er prinsen på den hvide hest, og det er også det kort, hvor det handler om, at det kommer til at være fuld fart over feltet. Så du kommer til at spæne rundt til alle mulige engagementer. Det kan være, at du skal til koncert, det kan være, at du skal til alle mulige familiekomsammener. Det kan også være, at der er en masse arbejde, men der kommer i hvert fald til, at du kommer til ikke at have mulighed for at få et ben til jorden, fordi det går så stærkt. Det handler også om, der er de små sommerfugle her, så universet hjælper dig også med rent energimæssigt at have energien til, at det hele det skal gå så stærkt. Det er i øvrigt også et positivt kort. Man kan se, at hesten virkelig er i galop, og støv, det vivler nærmest op omkring ørerne på ham, men rører ham ikke, altså, fordi han har det bare skide sjovt. Så uanset hvad der sker i den første uge i januar for dig, så kommer det i hvert fald til at være sjovt og fuld fart frem. Uge 2, der har du styrken. Og styrken handler om, som kortet indikerer, om at finde din styrke. Så der er masser af lys forude, så du kommer fra en periode, hvor tingene virkelig går stærkt, til at der rigtig kommer harmoni ind i dig. Og hvis du har følt, at dit selvværd har været svækket for tiden, så vil det, du virkelig kunne finde din styrke frem i den anden uge i januar. Der er den fine, fine løve hernede, som står og vogter over prinsessen. Og det er dig, der er prinsessen, også selvom du er mand derude og finder med. Hvad hedder det? Og bare vid, at måske du ikke føler dig specielt styrket, så vil du altså i uge 2 finde den styrke, der skal til. Så det kan være, at du skal gennemgå dit første maraton, for eksempel. Og du er i tvivl, om du kan klare den her løbetur. Men det kan du, for du har styrken til det. Du skal bare tro på det. Og tro flytter bjerge, og universet er jo et med på din side, for vi har alt det der glimmer, som jeg nu kalder det. Du kan sgu dårligt nok se det. Og stjernerne i baggrunden. Så vid, at det bliver en rigtig interessant uge 2, at du skal igennem. Kære vægt. Så har vi kort nummer 3. 5 mønter. 5 mønter handler om at føle sig udenfor. Det er ofte i forbindelse med selskab med andre mennesker. Så det kan være, at der er en gruppe ude på arbejdet, som du plejer at være en del af, hvor du føler dig frosset lidt udenfor. Det kan også være, at du selv har valgt at trække dig, fordi du af etiske årsager føler ikke, at den tone,
de her mennesker, de har, at den kan du forene dig med. Hun står og tigger, og hvad hedder det, og vi har isen hernede, og det forbinder jeg altså med det her med, nogle gange har vi mennesker også brug for at få noget retur. Vi skal ikke altid bare give og give og give. Det er selvfølgelig er det en god ting at kunne give, og det skal vi også, men vi skal altså også modtage. Og du har behov for at modtage i den grad. Når du nu kommer forbi uge 3, som er lidt barsk for dig rent følelsesmæssigt, netop fordi du føler dig lidt udenfor i kulden, så kommer der ligesom klarhed over situationen, fordi du får 6 svær. Og 6 svær, det handler altså om at gå fra A til B, så du flytter dig. Du sidder i den her båd, og du er på vej frem. Du er på vej ud i universet. Du gider ikke at blive her i det mørke længere. Så selvom at det er svært for dig rent følelsesmæssigt at tage det her skift, så vil du gøre det, fordi det har du behov for. Det der ligesom nærer dig her, som gør, at du føler dig udenfor, der vil du i uge 4 træffe din beslutning og flytte dig fra det her selskab af. Det kan også være, at du søger noget andet arbejde, som du måske aldrig har arbejdet med før, bare fordi du finder det interessant. Det kan være, at du finder nogle andre værdier i livet. Det kan jo være, at du begynder at dyrke yoga. Det har du aldrig gjort før, og du finder bare ud af, hvor helt fantastisk det er. Og det så per automatik starter en dominoeffekt på resten af dit liv, hvor alt andet begynder at blive sundt og lækkert. Så ved, at selvom det starter lidt wonky-bonky, så kommer det altså til at blive helt fantastisk i januar måned. Det var dagens ord til dig. Jeg håber, du kunne bruge mine ord til noget positivt. Jeg vil ønske dig en helt fantastisk januar, og tak fordi du fulgte med. Vi ses i næste måned, måske til noget helt nyt. Ingen ved det. Alle snakker om det. Hej!